Det vi så et eksempel på her, det er en øvelse i at kaste og gribe i Ultimate. Det første fokus, det ligger i, at den der kaster skal afpasse sit kast i forhold til modtageren, der kommer i fart. Det andet fokus, det ligger i, at den der løber skal afpasse sit tempo i forhold til den der kaster. Ja. Her første gang, der var der et par stop, og vi kunne ikke få det til at flyde i et højt tempo. Det vil vi så forsøge at gøre den her gang, således at der sker en progression i øvelsen. Ich glaube,